er dårligere end Michael. Vi skal ikke have de der krydser. Det er da også lidt snyd. Hvorfor er det snyd? De skal rykke lidt til højre begge to, så det står ikke mere lige før. Ryk lidt til højre, træk nu. Mor, det er ikke sådan krydsærmene, det er sådan op på skuldrene. Mor, du står helt over i sofaen. Du kan ikke få en Hun fik et OK for at få tættere på. Og du skal ikke have den til at pege bagud, du skal have den til at pege opad, når du går op. Nej, det er lidt godt. For kryds mig hele tiden, du gør det rigtigt. Jeg gør det, jeg siger. Lad os. Du skal gå lidt mere op i det, mor. Jeg kan mærke, at du tænker på det. Jeg gør det godt. Det er rigtigt, det kan det. Ja, den kan mærke, at man tænker det og det hele. Mor, du kan altid op med skuldrene. Må det komme på YouTube i morgen? Og stop, stop. Nej, mor, du er dårligere end Michael. Kæft, de er dårlige, det er helt vildt. Jeg synes godt, det går udmærket, hva'? Nej. Kom, man fik af 10. Det var også det. Det er jo hurtigt. 1220. Hvordan kan I gå forkert i det der? Det forstår jeg forstår det heller ikke. Vi skal gøre det på arbejde samtidig som hende. Jeg skal faktisk gøre det lige et sekund før. Det er fandme svært det her. Det er også bedre. Må du ikke gøre det ud i ansigtet, det kan den ikke se. Det hun står sådan her. Er det til at kunne se? Det er ikke. Jeg er lavet det, jeg prøvede det. Der er slægten inde i mig. Jeg stod der i det sidste. Ja, det er bare, at der er større, der sidder stedet bare noget. Nu kan vi den der gild. I må bare stadig benytte sig. Så det er så til at få kamera op. I er gode til at benytte sig. Jeg skal bagefter hjem. Det kan være, at vi har lige Hold kæft, det er svært. Ej, jeg vil gerne tænke mig at prøve den der